ham i hvert fald til en sikker plads på det tyske landshold. Godt Hoxha. Ja, efter en lidt rystet start med et par tekniske fejl, er blevet varm. Så var det igen for tredje gang, 38. From Germany, by number 3, Vince Vingegaard. Kan man se agerigheden også i de danske spillere, selvom det er en træningskamp, ikke? Vi snakkede også lidt om det i optakten i forhold til, hvor meget er de klar. Kan du se Emil Nielsen smide bolden op til midten, og den ligger nede i fødderne. Og Gissel, der lige vender sig om og siger, Emil, kom nu, den skal ligge der. Det er agerighed på højeste plan. Svend, er det forskel på Danmark og de andre dygtige landshold lige nu? Øj, hvor er det er Gissel. Men jeg tror, han er nede i feltet, så tæller det ikke. Udvisning i stedet til Justus Fischer. Det var ved at spørge dig om, er det forskel på Danmark og de andre gode nationer lige nu? Altså den der agerighed, viljen for at ville i alle kampe. Jamen, det synes jeg. Altså, der er jo det der ordsprog, at man spiller, som man træner. Alle spillerne og Nikolaj Jacobsen lægger jo ikke skjul på, at der er de absolut højeste krav til niveauet, når det er, at de træner, og når de spiller kampe. Så den der agerighed, jeg er helt overbevist om, at det også løfter deres niveau. Lille lækker bisken på straffekast fra Emil Jacobsen. Og så sender landstræneren jo i virkeligheden også samme signal. For eksempel i den her første halvleg ved efter 22 minutter. Kun at have benyttet 8 spillere. Det er jo også et udtryk for, at der er nogle spillere, der får pause efter i dag. Og der er nogen, der godt ved, at deres chance, den kommer på søndag. Og Thomas Arnoldsen, Mads Hoxter, Mathias Gissel, Magnus Saustrup, 4 af dem, der ikke skal spille kamp nummer 2 på søndag. Kommer Markus Midtgaard og Jakob Lassen lidt i kamptruppen, de to, der er oversider i dag. Dansk overtal. Tyskerne kommer lidt skævt hjem. 7-5. Øj. Stor redning, Wolf. Men ellers så har 7 mod 5 spillet været et kæmpe våben for Danmark i den tid, de har praktiseret det. En ekstrem høj effektivitet, de har på den normalt. Ja, så der tager sig lidt kærlig af Slurov. Og det gjorde han igen her, og det koster altså en dansk udvisning. Og så bliver snydt. Ja, den er god nok. Og det betyder, at Victor Norlik skal i aktion igen for det danske landshold. Det betyder ved Golden League-stævnet i marts måned. Det vil sige, at han har kun spillet landskampe i den her arena. Spiller kun... Det er ikke det værste. Nej, han spiller kun i Royal Arena. Det er fair nok. Ja, og også et af de store highlights ved den Golden League. Spillede en virkelig flot turnering. Som han har gjort det hele sæsonen i Mors Thy håndbold. Her assisterer han Emil Jacobsen. Jeg ser ekstremt flot overblik. Han laver det. Jeg prøver at lægge mærke til, hvis vi får den igen. Han rent faktisk gerne vil spille den tilbage til Arnoldsen først, men han når at se. Ja, vi skal lige nyde Emil Nielsen først. Der er simpelthen så mange gode ting. Vi kan ikke komme igennem det hele. Men han når simpelthen at kigge på Arnoldsen og se, at Serbe han løber frem. Og i luften vendte den ud til Emil Jacobsen. Det var meget, meget imponerende. Uden for billedet bliver der skiftet i det tyske mål. Andreas Wolf pillet ud af standet af Dennis Speth.
Nordjyllands skovvejleder nummer 4, Hans Dollar. Der står han. Dennis Speth. En af de 7 ungdomsverdensmestre fra 2023, der nu er med hos Alfred Gislason og Tyskland. 5 minutter til pause. Danmark fører 17-12. De smiler lidt til hinanden. Gisle og Ushins dansk straffekast. Spørgsmålet er, om Gisle måske lige fik brugt et skridt for meget. Det tror jeg ikke. Jeg tror, den er god nok. Det er i hvert fald dømt. Ja, Jacobsen leger lidt med Speth. Så har han lavet 7 i første halvleg. Ja, det er Emil Jacobsen, som vi kender ham på det danske landshold. Men han var jo ikke udtaget til den seneste samlingsvalg. Der var det Frederik Bjerre og Magnus Landin. Nu er Magnus Landin så blevet tildelt pause. Han har jo klare defensive kompetencer, der gør, at Magnus Landin men nærmest er tilskrevet til det her landshold. Så måske har Emil Jacobsen også lige tænkt, okay, jeg skal da lige vise, at ham Frederik Bjerre ikke skal komme og tro, at han kan tage min plads. Ja, helt sikkert. Og så er det her jo den bedste måde at gøre det på. Og det er jo heller ikke, fordi han ser anstrengt ud, når han gør det. Det er jo med vanlig Emil Jacobsen overskud og smil hele vejen rundt. Og han er simpelthen sådan en elegant spiller at se på banen. Godt smidt ind af Mads Hokser. Men som dansk landsholdsspiller er man vel fuldstændig opmærksom på, hvordan konkurrenterne på ens position klarer sig. Ja, fuldstændig. Det er der ingen tvivl om. Og det værste, der kan ske for en dansk landsholdsspiller, det er også, at man bliver tilfreds og begynder at læne sig tilbage og tænke, at det er min plads, det her. Der kommer agerigheden ind igen, og det er jo kendetegnende for stort set alle de danske spillere. Men samtidig er det også fedt at se, at der er så mange, der byder sig til. Og det er jo også med til at højne niveauet. Han er også først på den der. Og lige på. Dennis Speth, så der er Emil Bergholtz svævende. Det kan godt være, at vi var efter Danmark i starten for at lave mange fejl, men at tyskerne de er da også kommet efter det. Den hedder 5-5 i tekniske fejl nu på vej til pause. Lige før han bryder fysikkens love, ved at nå op til den der Bergholtz. Svæve, gribe og aflevere i samme sekvens. Ja, og før var det bandespillet i kontrafasen. Det er en alsidig stregspiller. Bergholtz, der lige nu står ved siden af Johan Skolla, men han skal aflyse i Flensborg efter den her sæson. Ja, der skal han alligevel tage et par kilo på, hvis han skal op og ramme samme størrelse. Det har mere. Så er Danmark på 20 i første halvleg. Thomas Arnoldsen med sin anden scoring. Og Emil Nielsen. Altså, jeg tror, det var hans 11. redning i første halvleg. Ja,
der har været sporadiske gode ting fra tyskerne, men er jeg for hård ved dem, hvis jeg siger, at de nærmest har været statister i første halvleg? Ja, i hvert fald ikke siden Nikolaj Jakobsen tog timeout ved stillingen 7-6. Der har det været Danmarks show, det her. Savstrup holder styr på Martis Langhoff. Tyskerne får den sidste mulighed for at reducere inden pausen 30 sekunder. Nikolaj Jakobsen står og råber tider ind til det danske forsvar. Nu rammer nu 15 sekunder. Med Liglein. Uschins. Slurov 10 sekunder igen. Armen er kommet op. Og den får tyskerne smidt væk, så kan Thomas Andersen. Mathias Gissel nå en afslutning mere. Gissel. Ja, han kan vist ikke gå i stykker heldigvis sammen der. Men fortsat altså direkte ind i banden. Efter at have scoret Danmarks 21. mål i første halvleg. De fører med 8. Det her dygtige landshold, der sidder på alle de store titler. Har du været tilfreds med det, du har set? Fra det danske landshold har jeg været ekstremt tilfreds. Som vi lige nævnte, bortset fra en start, der var fyldt med fejl, så har det været meget imponerende. Vi skal have en reaktion fra anfører Magnus Savstrup. Magnus Savstrup, en lidt fejlbehæftet start, men I kommer vel rigtig godt ud af den her første halvleg? 21-12. Og nøjagtigt som det var tilfældet i den her kamp, så var Tyskland med de første 10 minutter. Dengang stod der 5-6. I dag stod der 6-7. Og så er historien om Andreas Wolf der også en gentagelse. Han blev også i OL-finalen bumpet ud af de tyske mål, nøjagtigt som han er blevet den her majaften i 2026. Så historierne har det jo med en gang imellem at gentage sig selv, og det er måske det, vi er vidne til igen i aften. Det var nok ikke lige den finale, de håbede, der skulle gentage sig. Og selvom de taber i EM-finalen, så har de nok en bedre fornemmelse efter den kamp. Det tror jeg, du har fuldkommen ret i. Og velkommen tilbage i øvrigt, Svend. Lettere forpustet. Ja, tak. Jørg Knurr er tilbage i den tyske bagkæde fra starten af anden halvleg sammen med Marko Gregic og Renar Uschins, og som vi hørte til fra Nikolaj Jakobsen i pauseinterviewet her. Så er der også rokeret på det danske landshold, hvor Kirkeløkke og Simon Pytlik står og dækker på de to backs. Valhold Savstrup fortsætter i midten. Og så er det meningen, at Frederik Bjerre skal ind angrebsmæssigt. En lille input til Golla, og på den sidste aflevering vinder de Lukas Serbe. Endnu en stregspiller med stort overblik. Og så er det altså tyskernes to onde ånder, der spiller nu på samme tid for Danmark. Mathias Gissel og Simon Pytlik har vi scoring igen fra Serbe. De to, der i de seneste 5 store kampe mod Tyskland, har lavet næsten halvdelen af Danmarks mål. Og lige nu er de så suppleret af ham her, Victor Norlyk, der måske kan være med til at skrue yderligere op for farten. Det skal du ikke tro. Det kommer han til. Jeg kan huske under Golden League, der var Mathias Gissel ude og sige, at når Victor Norlyk på banen, så synes han, det gik hurtigt. Så er Simon Pytlik i hvert fald i gang. Knurr forøver sig igen. Den sidder lige i hoften på Emil Nielsen. Og du kan jo godt forsvare, at han skal tage det skud, men når der kommer for mange af dem, som ikke lykkes, så bliver det bare dyrt. Altså, der skal være meget mere kvalitet i de afslutninger, når han kommer så tæt på forsvaret. Pytlik tager det med selv. Slår han sig. Ja, tager sig til hovedet. Jørg Knurr. Der snart får en drengedrøm opfyldt, når han skal til Köln. Og det er ikke kampen på søndag, vi taler om Tyskland-Danmark. Det er Final Four i Champions League. Han har altid drømt om at spille dernede. Nu får han muligheden sammen med Aalborg. Han er vant til, jeg tilset Emil Bergholt, der også fik en på hovedet.
Men Jorik Knorr har været vant til at tage ned i en autocamper sammen med sin far for at overvære Champions League-finalespillet. Nu skal han deltage. Det bliver stort for ham. Ja, det er fantastisk. Fantastisk historie. Fantastisk, når man som ung dreng har store drømme, og så ender med at stå der. Det er meget imponerende. Men det er så desværre Emil Nielsen, han skal overfor, når han kommer derned. Det ser ikke så godt ud i dag i hvert fald. Og i går tog det Barcelona i semifinalen. Her får vi lige sammenstød igen. Kostede Emil Bergholt en tur ud på bænken. Steven Plukner, der er kommet ind i forsvaret, begår straffekast. Så Lukas Serbe omsætter til tysk scoring. Der er sådan den indenom. Men igen, virkelig flot dansk angrebsspil. Var inde på i studiet, og den hurtige danske boldomgang, og det så vi endnu et eksempel på her. Marko Grigic, der brister sig fri. Ja, han siger undskyld igen, Emil Nielsen, der vil kaste den hurtigt til midten. Men får afleveret alt for lavt. Fik en ordentlig skideball af Nikolaj Jacobsen. Ja, det er så måske også det eneste, der har været at sætte på Emil Nielsens præstation i dag. Gang for passiv spil. Simon Pytlik. Simon Pytlik med sin signaturscoring. Og 3 mål på de første 6 minutter efter pausen fra Simon Pytlik. Ej, hvor er det godt smidt ind. Det ser så voldsomt ud. Simon Pytlik, som du selvfølgelig også har et rigtig godt kendskab til og samarbejder med til daglig. Ushins svarer hurtigt igen. I øvrigt foregik der en lidt speciel seance på de 2 bænke for et øjeblik siden. Johan Hansen rejste op på den danske bænk og gik over til tyskerne. Prikkede en af fjenderne på skulderen. Jeg tror, det var den tyske læge, han var over at have fat i. Skal have lidt hjælp måske til Emil Bergholt. Jeg ved ikke, om han skal syes. Han har fået en lille flænge. Så kan man jo også hjælpe hinanden i en venskabskamp. Ja, selvfølgelig. Og også selvom det ikke havde været venskabskamp. Fisker Ushins. Emil Nielsen, du forhælder os. Hvor er han voldsom. Går det lige stærkt nok. En Flensborg-duel med Goller og Pytlik. Konduktøren sponseres i venlig sammen med Robert Power. Der skal Nordlyk. Han skal søge sin egen chance, når han kommer i så høj fart der i kontraen. Forsøger at spille den ind til stregen. Her har vi lige den tyske læges behandling af Emil Nielsen. Jeg tror, han nøjes med at blive limet. Det ligner lim. Ja, Emil Bergholt selvfølgelig ikke. Emil Nielsen, han står ind i målet. Og bliver i det her tilfælde passeret af Ushins.
Kommer armen op igen. Viktor Norlyk bliver bremset. Tyskland har fået lidt mere styr på det defensivt. Kroatiske dommerpar signalerer 2 afleveringer til Magnus Saustrup. Så skal der afsluttes direkte. Men det var ret meget mere aggressivt tysk forsvar her i anden halvleg. Der er nok også blevet talt med lidt store ord ind i omklædningsrummet. Det var faktisk også det, de var dygtige til i EM-finalen. Det var at stå aggressivt mod danskerne og få det danske landshold til at afslutte ud bagfra og ikke få alle de frie chancer, som de også fik i første halvleg. Og anden halvleg, det har været meget mere afslutninger udefra. Det går den tyske landstræner Alfred Gislason, hvis kontrakt udløber efter VM-slutrunden på hjemmebane næste år. Der var jo sådan lidt mistagsytringer omkring udslætningen i spidsen for Tyskland, der kom lidt halvskidt afsted ved EM-slutrunden i januar. Han fik jo nok vundet mange hjerter tilbage ved at tage Tyskland i finalen. Det er jo lidt specielt at have et hold, der gerne skal top til VM på hjemmebane, og selvfølgelig også sommeren efter til OL i Los Angeles. Og træneren har udløbet mellem de 2 store turneringer. Ja, den ligger lige og vipper der, ikke? Fordi allerede inden slutrunden var der snak om, at han var den rigtige mand, og så starter slutrunden i januar. Og han kommer i modvind efter hele timeout-gate. Tyskland taber til Serbien. Tyskland taber til Serbien. Og han er nærmest på vej ud, og så ender de i finalen, og så er han helt. Så det ligger lige sådan og vipper. Og spørgsmålet er jo, hvad gør man i den situation? Satser man på, at det går godt? Eller tager man en svær beslutning og skifter? Hvad havde du gjort, hvis du var forbundspræsident i Tyskland? Jeg tror, jeg havde taget den svære beslutning. Altså, jeg synes, de spiller godt, tyskerne, og jeg synes, de har fået noget nyt blod med alle de her unge spillere. Og det her generationsskift, det de lykkes rigtig godt med, men jeg synes, de mangler at tage det næste skridt. Og det er jeg ikke sikker på, at Alfred Gislason er den rigtige mand til. Rosins bag om ryggen til Justus Fischer. Det havde Emil Bergholt set, efter han har fået skallen lige med sammen igen. Jo ikke Knor. Det er jo det, man også får med ham. Stort set på samme tidspunkt som i første halvleg har Nikolaj Jacobsen, der igen er et små utilfreds, valgt at tage timeout. Super godt alt på jer derude, men vi skal prøve at se, om vi ikke kan finde ud af klart. Og her er det faktisk blevet lige nu hænger vi for meget fast, ikke? Så her til sidst for eksempel, så skal vi have vendt den over her, sådan så vi kan få det spredt lidt mere ud. Skal vi på ikke at vende det tilbage hele tiden. Spiller vi lige Barca med Barca højre med fløj fra ind og selv, spiller vi med screening til Pytlik. Går fløjen op, så skal du bare løbe ud igen. Så er du i midten i stedet for. Så angriber vi, så er du kommet bag om Mathias. Næste angreb spiller vi Frans højre gang, så får dig i midten, Nico på højre bakke. Ikke? Kom, mere, kom. Skal man være? Sejr. Das ist sehr, sehr gut. Du bist aber in ein paar Minuten Pause kriegen. Dann kommt Nils, ja, und höchster Zeit kommt auch Bruno. Mit Tempo machen, guck mal nach links. Ja, 23-14 førte Danmark, der derfor har tabt en periode med 1-5 helt på sin plads, at Nikolaj Jacobsen lige kalder til sammen. Helt sikkert, og lidt ligesom i første halvleg sned så lidt for mange fejl ind i forhold til, hvad vi er vant til at se fra det danske landshold. Og så har David Spæt altså taget de sidste par forsøg fra Simon Pytlik. Ja, og igen ser vi et dansk landshold,
føler sig nødsaget til at tage de her skud ude bagfra. I første halvleg var det meget mere frie chancer, som de spillede sig til. Og nu er det tyske landshold så godt indstillet rent forsvarsmæssigt, at Danmark bliver nødsaget til at tage de her chancer. Og det giver bare større procenter til målmanden. Jorik Snorup på det brede punkt. 24-20. Fantastisk fart, han har. Han er deroppe. Ja, dejlig dansk boldomgang, og Frederik Bjerre der smed den første rapport, og den her hele vejen rundt om David Spade. Husins. Først var det nummer 65. Ja. Det er meget godt, at Gisler får sluppet den der videre. Og der kommer også en tysk udvisning. Tom Kiesler kommer efter. Men der fik 3 gange 2 minutter i EM-finalen. Ja, og det er jo også irriterende for en forsvarsspiller, at Gisler lige når at slippe den der fantastiske set af Gisler. Men Gisler skal jo også slippe Magnus Sautrup, så han ikke får den udvisning. Er det virkelig mig, der husker forkert? Var det ikke direkte rødt kort, Gisler fik? Jo, ja, det var Mathias Gisler. Præcis. Det er jo et god nok. Ja. Royal Arena, 10.431 Lige godt 10.400 tilskuere er der på plads herinde i Royal Arena i dag. Fremragende fremmøde. Stor fejl af Gisle. Her er et tysk landshold, der virkelig er mødt op til anden halvleg. Så har vi altså også resultatmæssigt en håndboldkamp igen. Og en lige målsføring af Danmark nu nede på 3. Vincent Bygner stjæler den her. En af de helt nye på den tyske landshold. Men 10.500 mennesker kan altså stadigvæk synge med på For Evigt. Og apropos tilskuertalsvand, så vil bulletinerne fra Lanxess Arena i Køln, hvor de spiller på søndag igen, de her 2 hold, de fortæller, at der er solgt 20.000 billetter til den testkamp på søndag. De elsker bare håndbold nede i sportens mekka. De elsker bare sport, og der hører håndbolden til, og 20.000 mennesker til en træningskamp, Johan. Det er virkelig, virkelig imponerende. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til at opleve. Det er jeg også sikker på, at alle spillerne gør. Nu har vi snakket om, at de er samlet på et mærkeligt tidspunkt, som alle måske ikke er sådan helt tilfredse med. Men det her, de skal ned til på søndag, og det de oplever herinde i dag, det kan de ikke være utilfredse med. Vi kan spejle flottet her mod Mathias Gissel. Og der er i øvrigt en, der får en helt speciel oplevelse efter kampen herinde, hvor Mads Mensa skal hædres for sin landsholdskarriere. Det bliver for Mensa og for hans nu tidligere landsholdskammerater selvfølgelig et stort øjeblik. Et specielt øjeblik, det er der ingen tvivl om. Men du har prøvet det? Jeg har prøvet det, ja. Og det er noget, jeg aldrig nogensinde kommer til at glemme. Så det håber jeg bestemt heller ikke, at Mensa han kommer til. Tyskland spiller godt. Ud til Bygner. Meget mere flow i det tyske angrebsspil, meget mere aggressivitet i det tyske forsvarsspil. Og omvendt så har Danmark svært ved at rykke tyskerne så på samme måde, som de gør i første halvleg.
Konduktøren præsenteres i begge samarbejde med Auer, Ren, Vinder. Og husk, mine damer og herrer, ved næste scoring, jeg vil gerne se alle jeres halskabheder endnu en gang. De er godt forberedt det tyske forsvar på Bøtling-Gisle-samarbejdet. Ja, og også Victor Nordlyk, som vi så drive gæk med forsvarerne under Golden League sidste gang. Han har svære ved de fysiske tyskere i dag. Ja, det er på alle mulige måder en anden størrelse end USA og Holland var. Der kommer Mathias Gisle. Stor på 7 gang. Savstrup frem igen. Lasse Andersson ind i den danske defensiv. Her finder Hans i klubkampen. Mathias Gisle, kæmpe redning af Dennis Bates. Så de er altså ikke kommet helt ordentligt på plads i det danske forsvar. Knor går lige på. Der har mine damer og herrer 10.431 tilskuere. Altså vi får redning igen fra David Spades. Så er der skiftet igen den danske bag. Det er Lasse Møller. Får nu tid sammen med Gisle Bøtling. Oj. Frederik Bjerre får trådt op på Jorik Knor. Men det friske dommerpar ikke at spille videre. Slår sig heldigvis ikke. Ej. Der bliver bare nødt til at sige, der for mine ankler er det helt dårligt. Det var der heldigvis ikke engang Tørnis, der gjorde. Nej. Danmark, der kan profitere af et par tyske fejl. Ikke fået Gisle og Langhoff ind. Ja, der fanger de altså ikke Mathias Gisle. Ej, der er han bare for dygtig. Når han får så meget plads ned imellem to, så er det meget få, der stopper ham mand. Hvis du spiser udvist for anden gang. Og lige nu er de to af de allerbedste venner, der er i topscore-duel. Gisle og Emil Jacobsen. Nu kan ham her få et lille forspring igen. Hen over hovedet på Spade og via stolpen. Den gik lige. Ja, når man kender dem ret, så ved man, det er måske ikke så væsentligt, imens kampen den er i gang, men efter kampen, der er det ikke uvæsentligt. Den berømte håneret. Ja. Endnu en gang på straffe. Det er nummer 7. Emil! Det er lige på fra Jorik Knor, der er tom mål. Og så har Gisle udlignet i topscore-duellen. Ja. Tog også lige en tur ned i banden igen. Og Alfred Gislason tog en tur op til time-out-knappen. Danmark er tilbage komfortabelt. Forspring 30-24.
Kom nu! Hey, nu holder vi lige dampen oppe her, ikke? Også nede i denne ende, og så får vi gjort lortet færdigt. Vi skal nok nå at få bolden en gang mere i overtal. Hokser, jeg har sagt, så jeg vil hellere have, at du trækker det bredt, sådan så de kan ligge og gå op med den bakke der, hvor man siger, ikke? Så starter vi presset med, at Hokser trækker det bredt, spiller vi den vej over, så ser vi det ud fra det, ikke? Hey, ja. Er vi fuldtændige, så spiller vi Frans venstre lang, ikke? Det vil sige, Savstrup ryger den vej her, ikke? Ja, den vej der. Så kom vi og lægge trykket over her, så kører vi den vej anden gang, ikke? Hey, kom nu! Ja, så er jeg boys. Hvad kan man for? Så. Die kann ich mitbehalten. Also, du fängst auf Rechts an, du rechts. Das heißt, du möchtest. Hey, und dann weiter. Hey, jetzt erschrinken wir das, was wir uns erarbeitet haben jetzt. Weiter geht's. Komm hoch, Männer, weiter. Adler, wollt ihr ruhig an Freiburg nehmen. Man er gået ind i de sidste 10 minutter af det, der unægteligt ligner den 10. danske sejr i træk over Tyskland. Og det er jo over 10 år nu. Seneste danske nederlag i april 2016. Der kom jo Slur. Det gør noget af det, han er bedst til. Ja, det kan han, det der. Han har et absurd hårdt skud. Danmark har lige 15 sekunder i overtal til at spille 7 mod 5. Johan Hansen spurter ned i hjørnet. Så kommer Langhoff ind. Og Pytlik udnytter den aller sidste ekstra plads. Men den laver man altså ikke med Emil Nielsen. Fuldstændig fri passage i midten til Mathias Gissel. 32-25. Ej, Uschins, den er langt over det danske mål. Tyskerne forfalder igen til mange afslutninger ind over midten. Og i halve chancer også, ikke, Jonas? Altså dem der, hvor de er ikke rigtig frie til de der afslutninger, de tager. Det kostede altså også lige lidt spilletid til Uschins igen med Van Semper. Den har Emil Nielsen også venstrefoden på. Mathias Gissel. 10. scoring. Alt det her, som det plejer. Men det hele starter altså igen med en redning ned fra Emil Nielsen. Og det er bare en dejlig mand at have på holdet, hvis du vil undgå at tabe håndboldkampe. Emil Nielsen, han har tabt 2 gange i den her sæson. Det var i Champions League til Magdeburg tilbage i september måned. Så tabte han med det danske landshold mod Portugal til Europamesterskaberne. Og hvad så med de sidste 58 kampe? Ja, det må han da vundet, enten i ordinær tid eller efter forlænget spilletid. Det er fuldstændig vildt. Det er en solid sæson. Og så hører det selvfølgelig med, at konkurrencen i den spanske liga, når han spiller for Barcelona, den er jo ikke voldsom.
Det er den selvfølgelig ikke, men igen, man skal også være agerig og holde et højt niveau, uanset hvem man spiller imod. Det gør de også i Barcelona. Og de 2 kampe, som Emil Nielsen har tabt i løbet af den her sæson, ja, den ene havde ikke nogen konsekvenser, og det har den anden jo i hvert fald heller ikke haft. Så Emil Nielsen er i spil i alle turneringer. Og selv efter 15 redninger kan man ærge sig over ikke at komme ned til den her. Den står altså med 38%. Og mine damer og herrer, husk nu at blive efter kampen. Der har vi enten en hyldest af en menneske, og det er en vi rigtig gerne have, at I er med til. Vi skal stoppe Gisel. Men jeg sidder efterladt lidt med det samme fornemmelse, som jeg havde i første halvleg. Svanke er jo Lars Møller. Nej, det er virkelig lækkert. Men den samme fornemmelse af det der med, der kommer sporadisk en masse godt fra tyskerne, men de kan ikke holde ved over en lang periode. Og omvendt så ser man danskerne, de falder kun i korte perioder, og så er de ellers uhyggeligt effektive ellers. Men hvad mangler Tyskland for at få det der stabilitet ind i holdet? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg er også ret sikker på, at det er det, de leder efter lige i øjeblikket. Men det er jo det der med, når de forfalder til de der halve afslutninger. Det kan godt gå, men hvis det er det, man sætter hele sit spil op på, at man skal lykkes med dem, så vil man ikke lykkes mod et hold som Danmark. Og præcis mod Danmark har de jo så svært ved at få de allerstørste stjerner til at lykkes. Vi snakker om det første halvleg med Usins, men jo ikke Knor igen i dag, 4 på 10 mod Danmark. Han havde 5 på 11 i EM-finalen. De mangler også, at en af deres store stjerner bare brænder banen fuldstændig af. Ja, og det gjorde Køster i EM-finalen. Der spillede han en virkelig, virkelig flot landskamp. Og ham Andreas Wolf selvfølgelig også. Og Andreas Wolf, ja, selvfølgelig. Og Køster mangler selvfølgelig i dag. Og det havde selvfølgelig pyntet, hvis vi også havde set ham. Men i forhold til det, vi har set i dag, så tror jeg ikke, han havde rykket så meget. God vinkel til Frederik Bjerre, der ikke får straffekast trods sammenstød. Altså i forhold til, at man normalt ikke rigtig må røre ved fløjspillerne, så synes jeg, at de har lagt en noget hård linje, dommerne. Ja, de mener jo faktisk, at Frans Semper når tilbage og står korrekt. Det er ikke utilbøjelig til at give dem ret i. Ja. Frederik Bjerre, der måske selv søger kontakten. Arm i vejret. Øj, den dømmer de Danmarks veje, men baghold får altså ramt af Miro Slurov. I hovedet er jeg ret overbevist om. Altså, jeg synes, jeg kunne høre et klask helt heroppe fra. Ja. Det er venstre avancerer for Frederik Bjerre så. Kommer lige her. Ja. Baghold har altså en håndflade op i ansigtet på Slurov. Vi så det kroatiske dommerpar bare ikke. Og det skal vi sammen nummer 65. Han hedder Frederik. Står fejl. Simon Pytlik. Emil Nielsen. Selvfølgelig skal han slutte sådan af. Så nåede han de 16 redninger, han altid står og tæller til. Det var derfor, han ærgerede sig før. Ja, det gør han. Først
Fejlen fra Simon Pytlik, som også er Danmarks 12. tekniske fejl. Det er for mange, og dobbelt så mange faktisk, som landsholdet plejer at lave. Men Emil Nielsen redder bagdelen på sine holdkammerater igen. Ja, og når man kender det ambitiøse danske landshold og den danske landstræner, så vil det helt sikkert være et fokuspunkt inden på søndag. Ja, 3 af dem har været regelfejl, skridt eller angrebsfejl. 9 afleveringsfejl. Den der sad, hvor den skulle. Det var ikke nogen fejl, der. Lige i Hansen på mit baghold. Og hvor skal vi være glade for, at vi så mange gange får lov til at nyde en spiller som Mathias Gidsel. Altså, hold op for ham. Det er ret verdens bedste. 20 sekunder tilbage, og 10.500 mennesker har rejst sig op i Royal Arena. Van Semper slusser sig vej, og så tager Emil Nielsen til. Magnus Tavstrup, han når også en afslutning, som David Piller slutter med målmandsopvisning. Og en dansk sejr i EM-finalerevancen på 36-28. Et tysk landshold, der er undervejs i anden halvleg gav os en håndboldkamp igen, kom tilbage og var kun bagud med 3 mål. Så skruede Danmark op til sidst og afgjorde det her. Ja, det gjorde de.